Jeg hedder Birte. Jeg er elev på Vallekilde Højskole. Det, at det skal udstilles på museet, er faktisk også lidt angstprovokerende. Det er første gang, at jeg skal have noget ud. Jeg synes, at det har været, det er en spændende opgave, fordi at når jeg tænker på teknologi, så er det sådan, så er de meget ens sådan med glatte plastikoverflader og sådan ret neutralt, hvor jeg synes, at når man får håndværket indover, så kan det give noget helt andet. Jeg har valgt at gå videre med nogle høretelefoner, og jeg har de her mega grimme høretelefoner. Jeg har godt nok lige skilt det helt ad her. Men jeg vil pimpe dem på en måde, sådan så at jeg også har lyst til at gå med mine høretelefoner. Så jeg kunne godt tænke mig faktisk at lave en guide til, hvordan man kan pimpe ens høretelefoner derhjemme. Lave sådan en DIY-guide lignende, sådan så andre også kan få nogle fede høretelefoner for ingen penge.